Du er her i dag sammen med Tiger. Grund af, at vi skal og ride skoven og ride sur derinde. Er der har du har vundet noget i dag, må jeg se det? Ja. Så var der den her. Sammen med Tiger. Ja. Tillykke. Og så så det bliver til en lidt. Ja. Og så er der så skal vi også sove her. Og I lavede også noget ringridning. Ja. Var det sjovt? Ja, det var sådan med en pind. Kunne du ramme? 2 gange i trav og så i skridt. Nå, det var flot. Så har vi jo Celia. Må vi ikke lige sætte? Du kan da også bare lave hestehaler. Eller rottehaler, eller hvad man skal kalde det. Så gør vi her. Hej, Celia. Så lægger vi den også der. Så bliver alle 3 her. Sådan. Så den der. Er du ved at lære at flette maling, Celia? Så har vi 3.